I et lokalsamfund er det vigtigt med ildsjæle, der samler interesser på tværs af erhverv. Kvicklis chef Ole Juel Jacobsen er en af dem, der støtter op omkring lokale projekter. Jamen, Kvickly Middelfart er jo en del af Brugsforeningen for Middelfart og Omegn. Vi er jo en forening, der har været her siden 1904. Vi er jo selvfølgelig først og fremmest for at sælge nogle rigtig gode varer til vores forbrugere. Det er nogle gode priser. Men vi er også en del af lokalsamfundet. Kulturøen i Middelfart er et af de projekter, som Kvickly er en del af. Kvickly ejer sammen med Middelfart Sparekasse en tredjedel af hele Kulturøen. Kulturøen i Middelfart er jo også et af de projekter, som Kvickly er en del af. Det er jo en af de ting, vi er rimelig stolte af og var med til at få op at stå på det tidspunkt. Det er jo også noget af det, som har været med til at sætte den nye standard for hele havneområdet. Altså, vi har et princip om, at vi ikke støtter, skal vi sige, private personer, der vil gøre en eller anden ting, som er til gavn for dem selv privat. Det kan være en sportsudøver, som er en enkelt person. Altså, det er ikke det, vi vil. Vi vil gerne støtte bredt med vores sponsorater. Og for eksempel togbanevideoerne, som jo fortæller historien om togbanen fra Strib til Middelfart og Branderup osv. Jamen, det er sådan et projekt, der er rigtig spændende, fordi, og det har vi også kunne se, vi har solgt rigtig mange DVD-film på den konto, og folk har kommet tilbage og har sagt, det var da en spændende ting, men vi synes også, det er vigtigt, at sådan nogle ting, de bliver forevigede. Mit navn er Jimmy Bisgaard, jeg er tv- og filmfotograf, og igennem foreningen Det Gamle Fyn har vores filmprojekt om OMB, Odense Middelfart Bogense Jernbane, fået lokalstøtte af Kvickly. Ja, men lige nu der sidder jeg under den nyere af Lillebæltsbroerne fra 1975, og så den gamle derovre bagved fra 1935. De har faktisk begge bruger en rolle i den her lokalhistoriske film OMB, jeg har lavet om den gamle fynske jernbane fra Odense til Middelfart og videre til Bogense. Men selvfølgelig, når jeg laver sådan nogle projekter, så skal jeg have nogen til at støtte op omkring det. Og der har jeg gjort det sådan, at jeg har holdt mine udgifter så lavet, som jeg nu kunne. Og så går jeg egentlig bare i gang med at lave projekterne. Og så når jeg har noget, jeg kan vise, så prøver jeg at se, om jeg kan finde nogle instanser, som vil være med til at støtte op omkring det. Da der tænkte jeg på Kvickly i Middelfart, som jo har et stort kundegrundlag, og som ligesom er kendt her i lokalområdet. Så der prøvede jeg at kontakte chefen Ole der, og han var meget positivt stemt over for og er vant til at støtte op om lokale projekter. Vi vil gerne være en del af det, fordi vi ved, at vores medlemmer og vores forbrugere, at de synes, det er en god ting, at der er nogle lokale aktører, som tager noget ansvar og som har midler til at måske løfte nogle ting, som ellers ikke vil ske. Men selvom de lokale var flittige brugere af jernbanen, så økonomien skidt ud i starten af 1930'erne. I serien om de fynske jernbaner er der faktisk 13 baner, så man kan sige, at der er lang vej nu, men nu er jeg færdig med toeren og i gang med treeren. Og hele tiden prøver jeg at få de her lokale instanser til at være med ind over det. En personlighed, der i stor grad har været med til at løfte lokalsamfundet, er Middelfarts Lokal-TV's chef, Bent Ove. Ja, jeg er barnefødt i Middelfart, og det løber jeg jo ikke fra. I kraft af, at jeg har lavet Rock under Broen, hvor jeg efterhånden her, det er 1300 frivillige derude, så kender de fleste mennesker i byen, de kender mig. Og så må jeg så indrømme, ja, også nu jeg er blevet 80 år, så jeg kan ikke huske eller kende sig, når der kommer en hel generation, som for mig, jeg har aldrig set den før, men det er så forældrene, jeg har haft en hel masse med at gøre. Udover Rock under Broen stod Bent Ove bag en række andre lokale begivenheder. En af hans hjertesager var MG og BK, Middelfart Fodboldklub. Og var der noget, man altid manglede i MG og BK, så var der penge. Så skulle man jo finde ud af, hvordan man kunne tjene penge. Så jeg har altid været i gang, men altid med en baggrund om, at de penge, jeg tjente, det gik til fodboldklubben i Middelfart. Jeg har aldrig tjent penge selv. Jeg har heller aldrig tjent så meget som en krone ud til Rock under Broen. Og der vil jeg så sige, at jeg betalte aldrig for de bajer, jeg drak derude. Og det var ikke på selve dagen, at jeg drak bajer, men altså til hverdag, hvor vi gik til møre, så betalte jeg ikke for bajerne. Det er den løn, jeg har fået,
Men lønnen i sig selv, det var, at de ting, jeg arbejdede med, de lykkedes, og det gav overskud til fodboldklubben. Det var det. Ja, det her, det er jo så vores studie, sådan intimistisk. Vi ville da gerne have været et sted, hvor der var dobbelt så højt til loftet, og mere plads i studiet, end det i grunden er. Middelfart Lokal TV er afhængig af økonomisk støtte. Blandt andet er Kvickly igen en af medspillerne. Fordi vi synes også, det er spændende, at man kan på en anderledes måde kan dække nogle ting, der sker helt lokalt. Der er rigtig mange, som sidder hjemme og ser lokal TV, som jo synes, det er rigtig dejligt. Så det er også en af de ting, vi gerne vil være en del af. Vi har fortsat med at sende TV, og jeg synes, det er godt. Og vi får mange roser på det. Jeg ved udmærket godt, det kan vi kan godt gøre det bedre, og det prøver vi jo hele tiden på at gøre. Der kan vi så se, der bliver der redigeret. Og sådan har vi jo tre andre steder, hvor der bliver redigeret. Ja, du kan gå med ind, så kan du se det, de kalder gravkammeret. Det er derinde, hvor jeg sætter. Bent støtter op omkring den sociale struktur i lokalsamfundet ved at inddrage personer på Middelfart Lokal TV, der har specielle behov. Og der kontakter jeg jo dem på jobcentret. Og de finder så et par stykker, sådan vi gennemsnitligt har to mennesker op hele tiden. Nu er Janne, han er altså kun 16 timer. Jeg er langtidssygemeldt, som det hedder på fint dansk. Og det gør, at jeg har en prolaps i nakken, man ikke kan gøre noget ved. Og den betyder så, at jeg har mistet 30% af min erhvervsevne. Og selvom det er relativt tidligt på dagen, vi er dog nået hen omkring middag, er der allerede god gang i handel og vandel. Jeg har et problem med den her prolaps i nakken. Den gør, at jeg får nogle absurde migræneanfald, som kan komme fra det ene øjeblik til det andet. Så må ikke 2014-markedet i Gelsted bliver rigtig velbesøgt. Så vi er glade for det samarbejde med jobcentret i Middelfart. Og så her, der sætter der også en og redigerer. Det gør der også derude, hvor Janne kan sige jo. Bent, han er et eller andet sted ubeskrivelig. Han kan ikke, du kan ikke definere en person som Bent på en måde, som gør, at du bare sådan lige knips med fingrene kan fange, hvordan Bent han er. For Bent, han er en multifacet menneske. Og nu er Jannik sådan, han er glad for at være, og han kan fotografere, så det er jo altid, at han har lyst til at være her. Og det, så er han jo velkommen til at være her. Så var det det. Så har jeg lige lavet den speak. Det er jo sådan ligesom, hvis jeg kan mærke, at den er der, så er den der. Og så hvis ikke den er der, så bliver jeg bare ved indtil det er. Altså det er sådan, at det. Han har en enestående indsigt i menneskelig psykologi. Jeg skal ikke kunne sige, om han er psykolog, men jeg har mistænkt for at have et eller andet på den konto. Ja, det er så gravkammeret her. Jeg sidder og finder de der ting, som har så været nogen nu, kan jeg sige. Og det er ikke rigtigt. Der er nogen, der har i hvert fald været inde og lave noget her, hvad det så end er. Ja, jeg tænker, jeg bliver her til at falde om. Bent Ove er en ildsjæl, der giver sin energi videre til andre mennesker. Han ser muligheder i deres potentiale. Fordi han ligesom har forstået, at det jeg gerne vil, i princippet er jo sådan set bare at få lov til at udnytte det, jeg nu kan. Og det jeg nu engang er i stand til med de forbehold, jeg så altså kommer med. Og på den baggrund, så jeg kan ikke få det bedre. Jeg kan simpelthen ikke få det bedre. Middelfart samt et hvert andet samfund har brug for ildsjæle. Det er en faktor for at få et samfund til at vokse og gro i sammenhold og forståelse.